Vi har endnu en showdown SBC på tapetet i dag. Det er Napoli mod Lazio, Elmas mod Sakanji. Og hvis vi kigger på Sakanji, så minder det rigtig meget om det Bino Gittens kort, vi kiggede på i går, bare fra Serie A. Jeg føler lidt, det her kort det har brug for, at Lazio vinder, for at det sådan skal blive rigtig godt. 70.000 er en okay pris, men det er nok ikke et kort, jeg vil lave. Elmas er en lidt anden sag dog. Jeg synes, det er et lidt bedre kort. Han er også 20k dyre, men har altså også den her 4-4-kombo. Og så må vi jo bare indrømme, at Napoli nok er rimelig store favoritter til at vinde kampen. Så hvis jeg skulle bruge coins på en af de her spillere, så skulle det altså være Elmas. Specielt fordi han kan bruges som box-to-box midtbanespiller med 76 i defending, hvilket faktisk er rigtig, rigtig fint. Så selvfølgelig venner, like og følg med for endnu flere af de her videoer. Let's go!